Jeppe Tversgaard, det er første træningsdag i Odense her i en ny sæson i virkeligheden, selvom der stadigvæk er lidt tid nu. Hvordan er det at være på arbejde igen? Jamen jeg tror ligesom mange fans, så tror jeg også, og spillere, vi har glædet os til at møde ind. Det her med, at der er nogle nye mennesker, der er noget udskiftning, og der kommer noget nyt og noget luftforandring. Det er altid sjovt at være en del af, og se hvordan folk reagerer lidt på det. Så det her med forandring, det kan godt give lidt motivation. Du er jo ikke på banen så meget i dag. Er der noget galt? Nej, der har været lidt overbelastning her den seneste uges tid. Så vi skulle lige teste lidt i dag og se, hvordan det så ud, men ikke mere end det. Så du skal nok være klar, når det går løs? Ja, det skal jeg nok. Okay. Det er jo, som du selv siger, en ny start, og du er en af dem, der har været her i rigtig lang tid. Jeg tror, det er 5 års tid, siden du kom til OB. Hvad tænker du om det her med, at I skal starte forfra igen med en ny træner og et blankt stykke papir i virkeligheden? Jamen, som jeg sagde, så synes jeg, det er forfriskende, det der med, at man har noget nyt at komme ind til. Og så, når man laver en ændring, så gør man jo også ofte for det bedre på en eller anden måde. Der har været nogle ting, som der er ment, der ikke har fungeret godt nok, og nogle resultater, der ikke har været gode nok. Og så må der nogle gange forandring til, og det er jo også det, der er kommet nu her. Så ja, man glæder sig jo nu, som sagt, jeg var jo ikke med i dag, men man glæder sig lidt til at komme på banen og se, hvad det er, at der kommer nye tiltag og nye ting, man kan give til truppen, til en trup, som vi jo alle sammen ellers føler har et højt niveau. Hvad er dit indtryk af de snakke, jeg går ud fra, jeg har haft af Andreas Almers nye cheftræner? Det er jo meget begrænset, hvad der har været nu, specielt nu, når jeg ikke har været med derude. Men jeg kunne løbe og høre lidt op fra styrkelokalet, og det lyder i hvert fald, som om der er intensitet på. Og det er jo generelt også det, der sker typisk de første 2-3 uger, når man får en ny træner, det her med, at der er en masse, der skal vise sig, at et hierarki, der lidt bliver nedbrudt og skal bygges op. Og især nu her, når det sker en opstart, så er der jo god tid til at det kan ske. Så det bliver bare fedt at se det der med, at folk kommer til at give sig lidt ekstra. Der kommer til at være nogle ekstra procenter, som der jo også normalt er en opstart, men som der kommer til at være endnu flere endnu her, når det er ny træner også. Og så er der jo 4 ugers tid til, at I begynder på Superligaen igen. Hvad er dine forventninger til den sæson, der kommer? Jo, men det er klart, at vi kommer nok til at have den samme målsætning, som jeg går ud fra 90% af de andre i Superligaen har. Så der er da i hvert fald lidt at skulle kigge efter der, det er klart. Og så, ja, jeg tror, alt det her med ny strategi og OB 2025, det tror jeg også kommer til at fylde. Og det kommer vi forhåbentlig til at kunne mærke nu her de næste par uger, at man kan arbejde lidt mere intensiveret med de her rytmer og den måde, man vil spille på. Og det er jo også fedt det her med at få lagt en rød tråd, ikke bare som fan af klubben, men som spillerne også, så man ligesom er 100% klar over, hvilken retning man tager. Så det bliver spændende at være en del af. Nu er I på bane 1 her i Ådalen. Der kommer også nyt græs ud på stadion, og som det ser ud nu, så er der i hvert fald også mulighed for alle de mennesker, der nu har lyst til at komme på stadion. Og når I har tredje kamp i sæsonen, på den første på hjemmebane mod FC København, hvordan ser du frem til den del? Jo, men det glæder man sig selvfølgelig til. Nu kunne man se i går med landsholdet, hvor meget det kan give det her med tilskuere. Vi mærkede det jo også selv, de der 3, 4, 5.000, der var der. Og hvor meget bedre, desværre kan man jo sige, hjemmekampe, end vi spillede en udekampe. Så det giver bare noget, det giver noget løft alt omkring det her. Og så ja, at det her faciliteterne bliver bedre, det kommer også ofte i takt af sommer i Danmark, at det bliver lidt bedre med banerne. Men vi har godt nok også manglet at have en god træningsbane, og det ser ud til nu her. Nu er jeg jo ikke på i dag, men det ser ud til nu her, at det begynder at ligne noget nu her. Og det er bare en ekstra motivation til hele truppen, det er det.